Der skal tages vigtige beslutninger i Odense. Det gamle forsamlingshus nedlægges, og hvad gør man så? Alfred Brunsgaard orienterer. Det her vedrørende Odense Multicenter, det er sådan set et projekt, vi regner med, der skal komme til at indbefatte både en stor multisal. Det skal gerne indbefatte også en motionsrum, og så har vi et ønske om, at der skal være plads til to omklædningsrum. Samtidig med, at vi også forventer, at vi får udvidet vores kafeterie herinde. Det vi gerne skal dække af behov, det er sådan set, at vi skal gerne bedække behov både for de yngre og de ældre. Det vil sige, at vi forventer, at det her det bliver et sted, hvor det kommer folk i alle aldersgrupper og med mange forskellige interesser. Det vil sige, at vi vil også gerne have, at der kommer ældre mennesker op, måske til noget gymnastik og til hvad det ellers kan være. Det kan være bankospil. Det skal også være et sted, hvor der kommer unge mennesker, som gerne vil fortsætte med at dyrke håndbold, fodbold, badminton. Og der skal også være mulighed for i de her nye lokale til motion, det vil sige en form for fitness. Det skal også gerne være nogen, der kommer, og som synes, det har interesse i det. Det hele det udspringer sådan set af, at til vores forsamlingshus, den er ved at være nået en alder og en stand, hvor vi simpelthen ser os i stand til at fortsætte driften der. Økonomien er simpelthen for dårlig. Og jamen, det, der så er sket, det er, at efter vi så har fået lavet nogle skitser sammen med Andreas Ravn op fra arkitektfirmaet i Balling, jamen, så er vi så nået til, kan man sige, det næste fase i projektet, hvor at vi har været ude og præsentere det for byens borger på et borgermøde her i Odense den 22. april, hvor at vi fik lov til at vise det hele frem, både med hensyn til vores budgetter, om det var muligt at få tråden til at hænge sammen, og også med hensyn til, hvad det egentlig ville koste totalt set det her projekt. Vi kan sige, at vi er kommet nu her til fase 3, hvor vi sådan set er kommet til det punkt, hvor at vi skal til at beslutte, om vil vi det her, eller vil vi ikke. Og det er sådan set kun op til de personer, der sidder i arbejdsgruppen, om vi vil eller ikke. Det er primært op til byens befolkning og de, der bor i omegnen. Skal vi videre med det her, eller skal vi ikke? Og vi lægger ikke skjult på, at det her det er nok chancen, hvis vi skal have mulighed for at udvikle vores by, frem for desværre at afvikle byen. Så beslutningen den bliver taget nu her i løbet af sommeren, og vi vil nu her cirka omkring 1. juni og så en uge frem, der vil folk her i området få besøg af den arbejdsgruppe, som er nedsat, og vi har så sammen med øvrige medlemmer af forskellige bestyrelser og også forskellige aldersgrupper. Vi er 20 personer i alt, der vil komme rundt fra dør til dør og spørge folk til, om de vil have afleveret det her tilsagnserklæring, hvor man kan skrive på, hvad man vil støtte med. Det er selvfølgelig op til folk selv, om de vil støtte eller ej, men altså folk skal også vide, det er ikke sikkert, at der kommer en chance mere med hensyn til at få udvidet her om ved halvet. Det er nu folk, de skal tage beslutningen. Hvis man nu skal lege djævelens advokat, så kan man jo sige, at der er mange mindre byer her på Vestsalling. Er der ræson i, at alle skal have en multihal eller kulturhal osv.? Det kan man godt stille spørgsmålstegn ved, men vi har lagt ud lige fra starten, at det her det er et center, som skal laves til byens borgere og dem, der bor i omegnen. Vi forventer, at det her det er noget, der skal samle folk ind udefra. Det her det er simpelthen noget, der skal laves til dæk selve befolkningsbehov her i området. Så det her, det er ikke noget stort i den forstand, at vi regner med at kan samle folk ud fra et radius af 20 km. Det her, det drejer sig om de mennesker, der bor i og omkring Odense. Hvorfor er det netop så vigtigt at have samlet penge ind på forhånd? Det er helt klart omdrejningspunkt i, om vi kan fortsætte eller ej med det her projekt. Det er simpelthen løfte stangen til at komme ud til kommuner, til fonde og andre interesseorganisationer, som vil støtte sådan et projekt her. Det er sådan, at jo større beløb vi selv kommer med lokalt, det vil sige fra private og fra erhvervsdrivende, jamen jo større beløb har vi også mulighed for at få samlet ind blandt de interesseorganisationer og kommune som nu engang vil støtte vores projekt. Så det er helt klart nu, at til folk de skal vise deres interesse, hvis det her det skal blive til noget. Det, der ligger som mål for, at vi går videre med projektet, det er, at vi gerne skal have samlet 1 million kroner ind blandt Odenses borgere. Og det vil sige, at det er både blandt de private og de erhvervsdrivende. Vi er cirka en befolkningsgrundlag her i området på lige godt 1100 personer. Så man kan jo snart regne ud, hvad der skal til for hver enkelt borger, for at det her projekt det kommer til at gå videre. Så 1 million, det er det, der er målt. Det vil sige, at når vi 1 million kroner, når vi kommer til 1. juli, så går vi videre med projektet. Ellers så tager arbejdsgruppen og handelsbestyrelsen en vurdering.